Velkommen til et special afsnit i min podcast, Mere end Muskler. Og i dag der har vi simpelthen besøg af selveste Preben Soleima Nuggagren, som fortæller lidt om sine idrætsvaner i hverdagen. Og så vil vi simpelthen også få besøg af selveste eksperten, Raket Erling. Ja, og han vil så simpelthen lige forklare lidt af nogle af de sociologiske teorier bag idræt. Vil du starte med at fortælle lidt om, hvilke former for idræt du dyrker? Preben Soleima Nuggagren. Jo, men det vil jeg rigtig gerne. Jeg går sådan og spiller fodbold 4 gange om ugen. Den ene gang, det er sådan noget mentaltræning også. Men så ved siden af, så styrketræner jeg også lidt. Ja, hvor gør du så det henne, sådan noget? Jamen, det heroppe i den lokale klub i Hillerød her. Hillerød fodbold. Ja. Og så træner jeg oppe i Pure Gym. Nå, men spændende. Jamen, hvorfor begyndte du så at dyrke den idrætsgren? Jamen, det startede jo egentlig, da jeg var en lille knejt. Så blev jeg simpelthen bare sat ud på fodboldbanen af min far. Jeg har nok været 3 år gammel, tror jeg. Ja, okay. Ja. Og så har jeg bare hængt i. Det har været meget sjovt, og jeg har rigtig godt kunne lide de her sociale fællesskaber, der er i idræt. Ja, okay. Jamen, hvilken rolle spiller den her idrætssøj i dit liv i dag? Ja, det er jo et godt spørgsmål egentlig. Jeg føler, at det ligesom giver mig mere energi i min hverdag. Sådan, altså når man kommer hjem fra skole og sådan noget, nogle gange så er det godt lige at komme ud lige at afreagere, hvis man kan sige det. Og så er der også det her aspekt med fællesskabet. Og jeg føler virkelig, det hjælper mig med at holde fokus i min hverdag. Ja, okay. Ja. Jamen, hvordan oplever du så det fællesskab omkring fodbold specifikt? Jamen, jeg føler, at vi er en tæt gruppe. Nogle gode gutter, der har det rigtig godt sammen. Vi bruger også en del tid ligesom ude fra fodbold, hvilket også skaber et endnu bedre fællesskab. Man kommer til at kende hinanden bedre, både personligt, men også på banen, så man ligesom kender til hinanden. Ja. Okay. Ja. Jamen, kan du sådan sige lidt om din baggrund, altså sådan om din families forhold til idræt, hvad de går og laver af forskellige sportsgrene, og hvad nu? Ja. Jamen, altså hele min familie har altid været lidt sådan nogle idrætshajer. Okay. De går sgu op i, det er næsten al sport. Min mor har spillet fodbold, og min far, han har spillet en del tennis faktisk. Okay. Men han har også noget fodbold og sådan lidt, bare en masse sådan, foreningssporter. Ja. Ja, men først kan din baggrund, altså hvilken klasse man kommer fra, også påvirke, hvordan man dyrker idræt? Det tror jeg faktisk. Nu kommer jeg fra en meget sådan middelklasse hjem, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg har jo altid gået til fodbold i en klub, og det har bare været meget sådan naturligt for mig at være en del af den forening. Ja, men interessant. Nu synes jeg, vi skal give ordet til Raket Erling, som nu vil forklare lidt mere om, hvordan samfundets klasser spiller ind på idrætsdeltagelsen. Ja. Jamen selvfølgelig, og tak fordi I godt vil have mig herinde på podcasten, det er en stor ære. Men hvis vi så går ind her generelt og ser lidt på folk fra overklassen, de dyrker ofte sådan kommerciel idræt, hvis vi lige skal tage alle klasserne en af gangen. Det er en god idé. Ja, men altså det kan være aktiviteter som fitness og golf, personlig træning, og hvordan man og det er jo ligesom sport, hvor man betaler for en vis kvalitet og fleksibilitet. Og her handler den motivation, man har ofte om sådan selvudvikling, og også lidt om den sociale status, du har for at opretholde den, og måske bygge på der, og så sundhed også, er jo sådan et vigtigt aspekt. Ja, spændende. Ja, og så folk fra middelklassen, de er oftest meget aktive i foreningsidræt, og det vil jo sige sådan, som sportsklubber som fodbold, håndbold, gymnastik, hvilket jo passer rigtig godt på Preben.
Her er motivationen ofte det her fællesskab, og ligesom den her stabilitet, og de sociale relationer, vi ligesom skaber til hinanden gennem sporten. Underklassen, den er lidt sværere, men de har tit lidt mindre deltagelse i det her organiseret idræt. Men når de så dyrker idræt, sker det ofte som en selvorganiseret idræt. For eksempel som, det kunne være sådan noget streetfodbold, hvis I kender til det på gaden. Du er ude og spille med gutterne. Det kunne også være noget løb, der er nogen, som har stået for i lokalområdet. Eller sådan noget som hjemmetræning. Fordi det er det er gratis, og det er meget fleksibelt. Ja. Motivation her kan handle lidt mere om tilgængeligheden, lave omkostninger, og det her ønske med at være fysisk aktiv, uden der er sådan faste rammer for det. Ja, okay. Så sådan, altså både hvilken klasse man tilhører, og hvordan idrætten er organiseret, spiller en stor rolle for, og hvordan man er aktiv. Forstår jeg det korrekt? Ja, helt præcist. Idræt, det er ikke bare noget, vi vælger frit. Vores sociale baggrund påvirker også klart, hvilke både muligheder vi har, men også de valg, vi træffer, og hvilken motivation vi har. Okay. Ja, nu har vi altså talt lidt om klasse og idrætsformer, men jeg har også hørt, at der findes nogle teorier om, hvordan unge de sådan generelt søger mening og oplevelser i deres liv. Kan du, Raket Erling, forklare lidt om det? Jamen, det kan jeg vel godt. Det du siger, det passer rigtig godt med Sies teori. Sie talte om 3 meget vigtige begreber, som er subjektivering, ontologisering og potentiering. Subjektivering, hvis vi starter fra en enden af, betyder, at unge har et stort behov for at blive set, anerkendt og bekræftet. Både af deres venner og deres trænere, og også på sociale medier. Jeg vil også gå lidt mere i dybden med nogle af de her ting fra subjektivering lidt senere. Ja, okay. Ontologisering handler om, at unge de søger de her faste fællesskaber, og de her værdier i en verden med enorm frihed. Som vi for eksempel ser i sportsklubber, hvor der er de her klare regler med rigtig stærke fællesskaber. Ja, og så til sidst her, så er der potentiering. Det handler simpelthen om den her, hvad skal man kalde det, jagten på ligesom den her intense følelse og de her ekstreme oplevelser, som man kan opnå ved sport. Ja. Det kan jo for eksempel være i ekstrem sport, hvis vi tager og kigger lidt ud. For eksempel i maratonløb eller hård styrketræning. Og det giver den her følelse af virkelig at føle sig i live. Ja, okay. Ja. Jamen, så altså idræt kan både give anerkendelse, fællesskab og spænding på én gang. Lige præcis. Og det er simpelthen en af grunden til, at idræt er så vigtig for rigtig, rigtig mange unge i dag. Ja, jamen, tak for det. Ja, okay. Ja. Jamen, Raket Erling, vil du nu forklare lidt om, hvordan vi kan forstå Preben Soleima Nukagrens idrætstræner ud fra sådan et sociologisk, teoretisk synspunkt, ikke? Ja. Jamen, det vil jeg meget gerne. Preben Soleima Nukagren passer faktisk ret godt på mange af de teorier, vi har arbejdet med. Okay. For det første ser vi traditionalisering. Undskyld, jeg fik lige en tusse i halsen. Ja, det kan ske. Ja. Og så også det her kulturel frisættelse. Okay. Traditioner, de styrer ikke længere sådan, hvad skal man sige, folks valg på samme måde. Som for eksempel Preben Soleima Nukagren vælger jo selv at engagere sig i idrætten. Ikke fordi, at det er Prebens pligt at gøre det, men fordi det giver mening for ham. Okay. Ja. Derudover viser Preben Soleima Nukagren tydelige tegn på neotribale fællesskaber. Og det vil jeg jo lige uddybe her, for det er noget af et ord. Det er simpelthen sådan et flydende fællesskab, som omringer en passion, som der er nogen, der deler. Og hvor den her identitet som fodboldspiller, den bliver vigtig for det her fællesskab. Okay. Og så i forhold til identitetsarbejde, så skaber Preben en stærk identitet omkring sin idræt.
Han bygger jo meget af sin hverdag omkring den her idræt, hvilket hænger ret godt sammen med individualisering, hvor man ligesom selv former, hvem man gerne vil være. Vi kan også tale lidt om selvreflektivitet. Undskyld, jeg tager lige en tår vand her. Preben reflekterer jo også over, hvordan idrætten påvirker hans liv, energi og trivsel. Ja. Og hvis vi igen tager den lidt videre her, så ifølge Kamori kan man sige, at idrætten giver en slags mening i livet. Næsten som en slags, en religion eller en frelse, hvis vi skal blive ved med at være lidt i de religiøse her. Så i stedet for religiøs tro, finder Preben ligesom meningen i sundhed, udvikling og det her fællesskab. Ja, okay. Ja. Nu vil vi vist gerne høre lidt omkring motivationen bag idræt. Ja, og hvis jeg starter et sted, så har jeg jo min gode kammerat Glenn Nielsen, som har forsket meget i det her motivation og unges ligesom idrætsvaner. Okay. Og han har foretaget nogle forskellige studier, og det viser simpelthen, at idrætsdeltagelsen blandt unge, den er ligesom koblet op på motivation og det miljø, der ligesom påvirker individets idrætsliv. Men først, hvad er motivation egentlig? Motivation, hvis vi skal sige det lidt kort, det er ligesom en drivkraft ligesom bag en adfærd. Der er flere typer af motivation af forskellige grad, kan man sige. Og det er også tit forskelligt. Det er aktivitetsspecifikt, hvad der ligesom motiverer en. Jeg vil gå ud fra sådan 5 motivationstyper. Der er, hvis vi starter ned fra bunden af, så er der det, der hedder demotivation. Det er ligesom, jeg har ikke lyst. Så hvis vi går 1 til trin op ad trappen, så har vi det, der hedder ekstern regulering, altså regulering udefra, jeg skal. Så har vi introduceret regulering, hvilket er, jeg bør. Så begynder man at have lidt mere den her indre indover. Så er der identificeret regulering, det er, jeg vil. Altså, jeg vil gøre det. Men den ypperste af motivationstyper, det er simpelthen den her indre motivation. Jeg har lyst, og jeg trives i det. Der er flere forskellige måder, man ligesom kan skabe indre motivation. Og det er lidt forskellige faktorer. Det er også tit koblet op med trivsel i idrætsmiljøet. Den første, det er kompetencer, altså det her med at kunne mestre noget, at lykkes. Okay. Det styrker virkelig den indre motivation. Så er der aspektet, der hedder samhørighed, hvilket er det her med at høre til, ligesom vi hørte fra Preben, med at høre til i det her fællesskab. Og ja, det fører jo så til trivsel og til den her indre motivation og engagement. Så, og den sidste, det er autonomi, ejerskab og selvbestemmelse. Det er ligesom det her med, at du selv ligesom er herre over det, du laver. Ja, det tænker jeg er meget vigtigt for de unge, sådan selv at føle, at de bestemmer lidt selv. Helt klart. Helt klart. Ja, okay. Det har du helt ret i. Ja. Og ja, hvis vi ser sådan motivationsmæssigt hos Preben, så dyrker han jo idræt, fordi det er sjovt, og det giver god trivsel. Så det er ikke kun fordi han bør og skal, men det er faktisk det her med, at han har lyst til det, og han føler ligesom, at han er en del af den her gruppe. Ja. Endelig her på falderebet, hvis jeg lige hurtigt må tilføje noget med miljø. Ja. Der har vi mange forskning, som ligesom viser, at miljø med fokus på en indsats i fællesskabet giver ligesom en udvikling og meget større trivsel for de unge. Og det er jo lige præcis det her, Preben oplever. Han kan mærke holdånden,
og støtten fra de andre. Også det her med, at træneren går ind og viser omsorg og interesse, uanset hvordan de unge de præsterer. Så lige meget om du er den bedste på holdet, eller du er den dårligste, så bliver der stadig taget hånd om dig, og der bliver sat pris på dig som spiller, men også som menneske. Det, der kan være trivselshæmmende adfærd, kunne være sådan noget som, hvis spillere de bliver favoriseret, eller det her med, at man bliver straffet over at have lavet fejl. Og det er ligesom det, der gør, at der også kan komme frafald i idrætten. Så hvis vi lige skal runde det hurtigt. Idrætsmiljøer, hvor elever trives. Indsats, opgaveløsning og udvikling er essentielt, frem for kun de forskellige resultater, der bliver opnået i klubben. Ja, men så vi kan jo ligesom konkludere, at det sociale miljø er virkelig essentielt. Så miljøet på holdet er vigtigt, men træneren er også rigtig afgørende for det her miljø og det fællesskab, der ligesom er i en klub. Okay. Så et trivselsfremmende trænerskabt miljø, det vil være et, hvor der er fokus på opgaven og på udviklingen for de forskellige spillere, individuelt også. Ja. Ikke kun som samlet organisation. Også det her med, at træneren går ind og viser omsorg og interesse, uanset hvordan de unge de præsterer. Så lige meget om du er den bedste på holdet, eller du er den dårligste, så bliver der stadig taget hånd om dig, og der bliver sat pris på dig som spiller, men også som menneske. Det, der kan være trivselshæmmende adfærd, kunne være sådan noget som, hvis spillere de bliver favoriseret, eller det her med, at man bliver straffet over at have lavet fejl. Og det er ligesom det, der gør, at der også kan komme frafald i idrætten. Så hvis vi lige skal runde det hurtigt. Idrætsmiljøer, hvor elever trives. Indsats, opgaveløsning og udvikling er essentielt, frem for kun de forskellige resultater, der bliver opnået i klubben. Ja, hold da op. Nu tror jeg vist også, vi har hørt nok fra dig, Raket Erling. Så nu vil vi sige tak, fordi du lyttede med. Og vi har i dag set, hvordan idræt det hænger sammen med identitet, motivation og fællesskab. Og hvordan teori om aftraditionalisering, neotribale fællesskaber og selvrefleksivitet kan forklare unges idrætsliv i dag. Så vi vil sige tak til Preben Soleima Nuggegren og Raket Erling for at dele deres viden og erfaringer. Vi håber, du blev klogere, og vi håber, du vil lytte med i næste afsnit af Mere end Muskler.